Rune? Ja. Det er blevet mandag. Det er det i hvert fald. Ved du, hvad det betyder? Et eller andet, jeg skal kigge på. En nyhed eller noget. Det betyder faktisk ikke noget. Nå. Men jo, for du ved det jo godt. Her står der jo nemlig den brændeovn, vi har ventet ret længe på. Og den synes jeg, du skulle have lov til at kigge på. Jeg har kigget på den. Men ja. prøv lige at åbne og kig. Det er fra Nordtent, som der næsten stod og står. Det er en titaniumsovn, som er, ja, den kan klappe sammen, det kan man næsten se. Den fylder ikke meget. Nej, det gør den ikke. Den vejer 1,7 kilo. Så man kan have den med, man kan have den med i rygsækken. Det er smart. Det er en lille taske. Nu, jeg havde den lige ude før, og jeg synes, det er for fedt. Det er simpelthen for langt ude til det. Og her er jeg gået og slæbt rundt på store, tykke smedjerns brændeovne fra Årland og Winterwell og alt muligt. Og så kommer den der lille sag. Det der med 1,7 kilo, altså har du et lille bitte telt, altså sådan ligesom et Didi Hammocks Pathfinder eller Nordtents Bivouac, som vi jo også får lige om lidt, så kan man jo bruge sådan en lille ovn i. Det kan være, det måske er for meget bedt om at samle den endnu. Du har ikke prøvet det før. Men, kan det vel ikke være så svært, kan det? Nej. Men det, som der er ret fedt ved den der, det er, at hvis du også slår de to sider op, det var den ene side. Lige sådan en smart en der. Må jeg lige se, hvad du gjorde der? Nå. Der er lige sådan en. Mm-hmm. Så holder den. Ej, var det godt. De der sider der, ikke? Når de er slået op, så kan du faktisk bruge den som sådan et lille bålfad. Ja. Og så har den jo de der tre... Ja, tre vinduer. Vinduer, ja. Ja. Så man får hygge med. Man får nemlig også hygge i lidt mindre format, kan man vel sige. Ja, så er det benene, det er jo bare lige... Og så er der ben. Lut. Og så kan man jo lige fyre låget på. Det bliver også sat fast med sådan nogle det der. Små beslag. Kamper eller hvad sådan noget hedder. Ja, det ved jeg. Og så er der skorsten til, den er der i. Og der er selvfølgelig også noget til inde i brændovnen. Der er simpelthen lige stump med indbygget spjæl. Ja, det er smart. Og en gnistfanger i bunden, faktisk. Må jeg tænke, at det er. Ja, jeg tror, du skal vende den op. Ja, det skal den nok. Det kan jeg sige på benene. Det var også det, jeg kunne. Ja, så er der rør her nu. Normalt så siger man jo første vælger, og så, eller dips hedder det vist også på engelsk, ja. Men jeg tror, jeg trækker chefkortet og siger, at jeg skal bare teste den der først, fordi det er sgu da for fedt. Tænk, altså man kan have en brændeovn med i rygsækken, og så ja. Har du et lille telt, så kan du fandme kaste den derinde i. Og jeg har jo det der problem med, at jeg får kolde fingre, så det er slut nu. Og det her, det er jo den der, hvor man ruller den hele vejen og sætter den her på, så den holder, så det ikke er en masse rørdele. Ja, det er faktisk et langt ovn, rør, det her. Et langt ovnrør, ja, det er meget som... smart, som ikke vejer sådan noget. Og det er også titanium. Ja. Det er sgu meget smart. Det hele sammenlagt, det er 1,7 kilo. Ja. Det er jo fantastisk.